alle sammen, velkommen til den her video. I dag så har jeg Mika med på kanalen igen. Hej hej. High five. Denne video den er betalt og præsenteret af Viafree. Og Mika, kan du lige fortælle os lidt om, hvad Viafree egentlig er? Ja, Viafree det er en hjemmeside med over 7.000 timers gratis indhold. Så der kan du se en masse serier og hygge dig. Vi har filmet en sketch til jer, hvor vi ligesom viser, hvordan hverdagen vil se ud for en, som har set alt det indhold på Viafree i træk. Den kommer her. Den kommer her. Hvad er det, seriøst? Hov. Tag den. Ja, jeg tager den. Til Jasmin. Altså, der står bare til Jasmin på. Hvor mærkeligt. Ja. Du får bare aldrig breve. Nej. Nå, lad os se, hvad der står. Du har fået opgaven fra Viafree om at se alt deres indhold i træk. Står der 7.000 timers indhold. Så må jeg hellere bare se at komme i gang, tror jeg. Ej. Ved du hvad, den får du lov til at klare alene. Vi ses. Vi ses om 7.000 timer. One eternity later. Jasmin? Jasmin? Hallo? Kom. Så Jasmin, du skal da sove nu. Ja. Så skal du sove, hva? Nej, stop selv. Baby, jeg vil med dig sidde på, hvor jeg savner dine varme bølger på stranden. Baby, jeg vil med dig sidde på. Baby, lad mig ødelægge din døgnrytme. Sådan, den kan lade dig for en dejlig gang. Shhh! Savner dine varme døgnrytme. Sige mig op, for det er mig, der bliver med. Godmorgen. Altså, jeg synes, det er vildt dårlig stil, at Michael lige pludselig skal gaffetape på min mund. Ved han overhovedet, hvad han sådan noget gør? Så, hvad kan jeg gøre? Sæt i gang! Michael, hvad har du gjort? Hvad laver du? Nej. Ej, Jasmin! Hvad laver du? Lad være med at spise det der. Hvor er du ulækker? Hvad laver du? Puh, ja. Det ved jeg godt nok ikke lige, hvad der skete der. Ja, så sidder vi her ved morgenmaden igen. Og her ser vi Mika smøre sig en lækker tunsalat med. Jeg kan se, der er majs, der er peberfrugt, der er tun, mayonnaise er der sikkert også. Jasmin. Og han skal til at tage en bid. Nej, ved du hvad, nu må du simpelthen holde op. Jeg ved ikke, hvad det er det her. Altså, jeg kan jo ikke engang få lov til at spise i fred. Ej, altså. De kunne godt have været lidt større, dem her. Ja, tak, mand. Det kan jeg godt noget, det her, altså. Jasmin? Så hvad laver du? Ej, stop dog! Det er mit hår! Men hvad har du gang i? Ej, nu går du simpelthen for langt. Det er for meget. Ej, altså. Undskyld. Det er okay. Er det okay? Det er okay. Okay. Hvad siger du til, at vi tager en picnic ud i haven? Det kan vi godt. Så tager jeg noget mad og drikke ud på tæppe, og så kommer du bare. Ja, bare giv mig 2 minutter, så er jeg klar. 2 minutter? Ja.
siger jeg bare. Au. Tak fordi I så med i den her video. Vi håber, at I synes, det var sjovt. Lidt sjovt. Og husk, at I kan sign up på ViaFree gratis. Og jeg har et link i beskrivelsen, så I kan gå ind og tjekke lidt ud på ViaFree. De har en masse fede programmer, så ja. Og så skal det også lige siges, at Tobias og jeg har filmet en sketch til vores kanal med Jasmine i. Og den kommer ud om nogle dage. Så hold godt øje med deres kanal også. Og så vil vi egentlig bare sige tusind tak, fordi du så med i den her video. Så ses vi. Hej hej. Hej hej.